det sundhedsvæsen, jeg har oplevet, og det jeg også har hørt fra andre, det er, at der er brug for en forbedring. Altså, jeg brænder for rehabilitering, så brænder jeg for at være med til at udvikle det her forløb og gøre det bedre og til at hjælpe de her mennesker. Og det kræver bare et tværfagligt samarbejde, og det er det, som jeg ønsker også at beskæftige mig med, og derfor jeg har valgt den her rehabiliteringslinje. Men jeg drømmer om at arbejde med udvikling, men jeg kan også mærke, at det trækker lidt i mig måske at skulle forske. Jeg synes, det er lidt spændende, når man kommer ind på det. Det giver mange flere muligheder, når man har taget den her uddannelse. Man får mulighed for at komme ud og tage styringen lidt mere. Det er essentielt, at der er nogle praktikere, som får mulighed for at få en indflydelse på, hvordan det skal være. Nogen, som rent faktisk ved, hvordan det er at arbejde som fysioterapeut eller ergoterapeut, så kan gå ind med deres nye viden og påvirke, hvordan det fremtidige samfund skal se ud i forhold til sundhed. Det vil jeg gerne være en del af.